og velkommen til et udendørs køkken. I dag skal vi lave smoothie, og vi starter med at proppe nogle bær i. Så her, så skal vi lige... Jeg tror, vi tager 175 gram. Ja, 175 gram. Det smager meget godt. Ja, så hælder du bare dem op i. Ja. Det er fint. Okay, og så skal vi have noget mælk i. Nej, det var yoghurt. Det der. Ja. Det er helt lige meget, hvilken mælk det er. Bare det mælk. Ja. Og vi tager 9, ikke? Nej, ikke 9. 8. Nej, jeg tror, vi tager 3 deciliter. Ja. 3 deciliter mælk. Og jeg tror måske, vi skal have 3 deciliter yoghurt også. Ja. Eller måske skulle tage 2. Ja, vi tager 2. Eller 1,5. Ej, vi tager 2,5 deciliter. Så hælder vi det op i her. Hvis du begynder at skrælle bananerne. Ja. Kunne jeg måske også løbe ind og hente en kniv til at skære over? Jeg tror, det er fint. Bare med sådan en hel en. Skal den Til lige at sige sådan der. Og jeg tror også, vi tager halvanden banan. Hvis du lige klarer det. Først har vi selvfølgelig skyllet vores citron, og så kan vi her, så kan vi rive lidt, så der kommer lidt citronskal i. Men man skal huske ikke at tage det hvide, fordi det smager ikke så godt. Men hvis du lige river en helt citron. Se her, så tager jeg lige det her, sådan, så vi kan... Og så putter vi alt citronskal herned. Og det er som sagt bare en helt citron, hvis jeg skræller. Ja. Og den skal helst være lidt lille. Hvis I kun har store citroner, kan I bare nøjes med en halv. For som I ser her, er vores ret lille. Og den her citron, den skal vi så også bruge saften fra. Ja. Nu skærer vi den her citron over, så vi kan bruge saften fra den. Se her. Så kører vi bare på. Nu er citronsaften klar, og den hælder vi så ned i vores smoothie. Og så er det vist bare at putte låget på. Og se her. Og så kører vi bare. Jeg skal huske at holde på. Nu er det så tid til at hælde det op i 2 glas. Eller hvor mange man nu er. Og så har vi så besluttet os for at sætte sådan nogle her blot skovsyre, som skal ligge øverst til at pynte det lidt. Skær lige lidt her, så den virker lidt lang.
Og så har vi så fået lavet vores smoothie. Sådan. Og det var så alt for i dag med det udendørs køkken.